Så er foråret startet for alvor. Ja, den gør ikke noget godt for det. Jeg kan lide den her. Er du glad nu? Ja, det er dejligt. Så var der sådan nogle gode udryk, eller udryk. Ja, det så godt ud, da den var oppe af vandet. Ja. Fint blank i hvert fald. Lige da den huggede til, den er ikke så voldsom, mand. Nej, det troede jeg heller ikke, lige da den plaskede i overfladen. Så tog helvede ved den, mand. Den så sgu ikke så stor ud. Det var tæt, det var langt inde, hva'? Det var 10 meter ude der, ikke? Jo. Jeg tror sgu, jeg skræmmer nogle fisk væk, Morten. Nej, det tror du alligevel. Nej, det tror jeg sgu. Nej, hvis de bliver ved med at gå op langs garnet der, så kommer der vel nogle andre. Ej, hvor er det irriterende med den klæde tang, der hænger der. Ja, det er der ikke noget at gøre. Den er hissig. Jeg trækker rundt med alt det tang der, mand. Den er altså bare ude at svømme tur, den her. Hvor langt ud er den? Det er sgu ikke, den trækker der bare lige. Jeg tror nogenlunde så dobbelt så langt som tangen. Det er lidt længere. Længere. Det får der ikke noget ind i hvert fald. Nej. Den ligger bare og svømmer sig selv træt. Det er godt nok. Ja, for fanden. Det er lige så godt, at den ligger derude og lege. Ja, ja. Sindssygt, jeg får renset det helt op for tanken derude, mand. Det er perfekt. Bare ikke over i det garn lort der. Ej, er den så langt ude? Kan du gå ud og tage noget af det der? Jo. Ja, det her, Morten, kan du se? Ja. Det der er lige meget, Morten. Det er bare den der store klump der. Ja. Få den lige herover. Ej, den er fin, Henrik. Ja, bare kom ind, eller må så den der. Hvor er linen? Det er bagved dig. Kom væk. Bare kom ind, eller? Ja, fint. Jeg er ved at være lidt træt i det. Ja, den vendte lige buen op. En god form. Er lidt sur, den er? Godt nok. Det er godt nok. Nej, det er lige stået sagt til dig, det er her, hvis der skulle være en stor, ikke? Ja. Det er rigtigt, den overvejer, at vi kommer ind. Det er fint, den ligger derude. Den går bare frem. Ja, ligger og svømmer frem og tilbage ud. Nej. Godt lige komme lidt akrobatik. Har du nogen, der bliver lidt træt nu?
Og stadig kæmpet med den i en halv time efterhånden. Kan du ikke se det på telefonen? 6 minutter. Kommer der noget hvidt op der? Ja, den er knaldende blank. Det kunne jeg se derude. Godt, vi ikke har noget mere på, ikke? Jeg sagde, du skulle tage det med. Okay. Klar før. Så havde vi ikke fanget noget. Det var fint at kende den ind her. Ja. Ja, man ikke lige den bliver sur, når den kommer ind til os. Ja, ikke? Ja, pas på. Ikke din fejlerhandske? Nej. Det er den derhjemme. Ja, prøv at se der, Morten. Der var en op og vende der. Så Hvorhen? Hvorhen? der. Og en fin en op igen. Så få den der fisk ind, så jeg kan fange den. Jeg kan ikke gøre noget, den løber ikke ind. Den hale der. Nu har vi været. Hvor meget fisken vi mangler? Ja. Jeg vil svømme en lille tur. Ja. Ja, det. 4 kilo. Ja, det tror jeg. Det er omkring. Den kommer ikke over 5. Skal vi lave den derovre? Smuk fisk. Ikke nogen nedgænger? Nej, det er det ikke. Hvad? Nej. Den er helt fin. Hvad? Den er helt fin. Du sidder fint i saksen der, hva'? Ja. Den er kæmpe tyk. Ej, men den er i fin form. Ja. Hvad vejer den? 3,5-4 kilo. Ja, 3,7 med skyde på. Skal den ud igen, eller skal vi keeper? Op til dig. Har du noget målbånd med? På en fiskestang. Så bare, altså bare tage din, så kan vi bare lave et mærke, Henrik. Ja, okay. Det var en meget god idé. Vi skal have nogle flere. Der er 4 derude. Det er lige der til, ikke? Der. Der. Og der. Det er lige midt i det første tekst. Var der vel, ikke? Lige ved X'eren der, ikke? Jo. Ja. Skal jeg lige knipse foto? Men det var det, jeg tænkte.